en stille, har rolig gen. Fra et stille, har rolig land. Jeg er en stille, rolig mand, der godt kan lide fodbold. Elsker dig. Jeg er en stille, har rolig gen. Så jeg ved ikke helt hvordan. Jeg skal hæppe på noget land. Når det er som om at FIFA vil have blodboldene i varme. De ligger med bolden. De går efter folket. Det skulle da hul i hovedbold. Come on. Det er ikke så besværligt. Gud er helt ærligt. Alt handler ikke om ping, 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 ping. Vi går videre fra boligen. Er det klart? Og så hiver vi gule hjem. Selv. Vi kan tage lidt af olien, til når det bliver for koldt. Men jeg føler mig som en fugl igen, når FIFA er så korrupt i stand. De bestikkes af gangstermand, der ikke ved noget om fodbold. Hvad gør vi ved det? Ikke se VM på TV. Bare stream det ulovligt, når de så gerne vil spille blodbold. Ned i varmen, de ligger med bolden. De går efter folket. Det skulle da hul i hovedbold. Come on, det er ikke så besværligt. Gutter, pas på for FIFA. De skyder med selv splatter kugler. Stadion platte uler. Så det siger splatini. Good. Ja, de vil spille blodbold ned i varmen. De ligger med bolden. De går efter folket. Det skulle da hul i hovedbold. Come on. Det er ikke så besværligt. Gud er helt ærligt. Ja, de vil spille blodbold ned i varmen. De ligger med bolden. De går efter folket. Good.